springer bare ud i det. Jeg har fået lavet min halskæde, så jeg har en vedhæng igen. Så jeg følte mig så bare i nogle uger, og jeg vidste ikke, om det var renhed eller uskyld, eller om det var smukt eller hvad. Men jeg føler på en måde, at den beskytter mig lidt, og så er jeg sådan beslægtet med en ven, der har noget lignende om sin hals. Og jeg kan se kameraet, det står sådan helt fuldstændig skævt. Det er et forsøg. Og jeg prøver bare at læse noget åndelig litteratur i løbet af dagen, sådan så at jeg bliver bestyrket i, at den åndelige verden ligesom er en realitet, og vi alle sammen har fornemmelser for, eller intuition, eller vi kan være mere eller mindre vågne over for, hvordan vi bliver hjulpet i løbet af dagen, og hvilke indfald vi får osv., og hvordan vi handler på det. Og så prøver jeg at være et ordentligt menneske. Så jeg kan godt lide ordet at være ordentlig. Men jeg ved ikke, hvordan man gør det op rigtigt, men her til aften, så samlede jeg så en hundepose op fra fortovet og smed over en affaldsspand, der stod ved busstoppestedet. Så var der en i bilen, der kørte forbi. Han vinkede sådan anerkendende, som om at så han synes, det var da meget fint gjort, og det havde jeg jo, så det var ikke sådan for at opnå noget, at det gjorde det. Det var mere, den lå ude på cykelstien, og så sørgede jeg for, at jeg ikke lige kom forbi og så eller cyklerne. Og ellers så har jeg lavet melodier, som sådan kredser om nogle skriftsteder her, og tænkte om det er det her, jeg er på vej ind, om det er det, jeg er på vej til at gøre mere og mere. Eller nu har der i hvert fald været to inden for 14 dage, der har handlet om, eller der er bygget over stof fra skriftsteder fra Bibelen. Og jeg læser ikke Bibelen længere, fordi jeg synes, at det tynger mig lidt nedad. Sådan jeg ved ikke, selvfølgelig er der en masse værdifulde historier og så videre, og jeg kan ikke huske det ordret overhovedet, eller referere til det. Men det ligger sådan under neden, at jeg har åbnet Bibelen over nogle år, ikke? Og nå ja, det var det fra Dommernes bog, nå ja, det var det fra Samuel, og altså, sådan så det fæstner sig som sådan noget stof, jeg kan, ja. Men så har jeg fået kommentarer flere gange for, at jeg har sommertøj på, og jeg har sådan set bare, ligesom nu, en kjole på, eller en tunika og så sandaler. Altså virkelig få kommentarer for, at om jeg tror, det er sommer stadigvæk eller noget, og det er sommer, og der er 19 grader, og jeg ved ikke, hvad folk tænker, eller hvorfor de spørger. Sådan så jeg nærmest måtte argumentere med, at jeg var i overgangsalderen og sveder mere, og okay, altså jeg synes, jeg sådan skulle have nogle argumenter, så jeg nævnte den der overgangsalder med hedeture. Som om jeg skal forsvare, at jeg har tøj på, der er tilpas for mig. Altså er det ikke de andre, der har misforstået vejrudsigten, tænkte jeg så. Altså 19 grader føles som 17, så kan man jo godt cykle i. Nej, men altså, jeg mener bare, nogle gange sammenligner jeg med de andre på gaden, og ja, selvfølgelig gør jeg det, og så også med det, jeg læser, altså sammenligner mig med andre forfattere, måler mig op af andre, altså det gør vi jo alle sammen. Så skal vi jo bare huske, at vi er gode nok, eller at det rækker.
det er jo det, vi må synes, at vi står selv i os selv, og det er godt nok. Så. Og så har jeg bestilt et par sandaler mere, og det skal jeg måske ikke sige til nogen. Altså det er bare sådan, hvis jeg nu døde i morgen, så kunne folk sælge alle de der art-sandaler, så kunne man hente, altså, man kunne nok sælge det for 5.000 eller 7.000, alle de art, altså mærket art. Hvis man gad at fotografere det om morgenen, uploade og sælge og så videre, det der ikke. Ej, det er bare sådan en fortløbende vits, altså med mig. Altså jeg søger på sandaler, og så synes at det må jeg gerne. Altså jeg kan lige få penge fra mine forældre igen, og så har jeg ikke sådan dyre ting, jeg bare lige mangler, så det bliver sådan noget. Jeg har kigget på en taske i genbrug, der kostede 150 i går, men jeg gad bare ikke stå i kø, fordi jeg skulle med en bus, og jeg kunne ikke nå det simpelthen. Så den kan jeg måske kigge på i morgen. Men så er jeg også lidt kval over og skriver min mor inde på hjemmesiden. Men på den anden side var det en gengivelse, altså meget sådan virkelighedstro gengivelse af, hvordan vores telefonsamtale havde været, og det var ikke sådan for at udstille hende, og det var ikke for at udstille mig, og det var ikke for at bringe nogen i dårligt lys. Det var sådan set bare en gengivelse. Og for så vidt så, altså på den måde, så står det jo rent. Det er jeg nødt til at tro på. Og ja, altså det der med at agte sig selv, altså det er sådan set rimelig vigtigt. Altså så kan det komme over i sådan noget bedre viden, eller at jeg hæver mig over den almene et eller andet. Og det har vi nok alle en fli af. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal. Altså det der med at være mere. Altså for eksempel have inkarneret 1000 gange, eller have inkarneret 800 gange, eller bare 2 gange. Altså hvad er bedst? Altså, det kan man, så kan man jo overhovedet ikke stille op. Altså det må være ligeværdigt over for hinanden. Vi er jo bare på det stadie, hvor vi er. Så jeg havde sådan håb for verden her i aften. Altså lige fra klima, og altså jeg tænkte bare, hvorfor ikke blive det håb, altså. Så det er en opfordring.